Olha aqui. Olha que eu nem. Ah, velho. Vai dar IP. Allahu Akbar! Fucking Leon. Por que eles pesam, mano? Yeah. Det er egentlig mærke, at den burde kun tælle, når du er i endgame, hvis du spørger mig. Altså i kamp. Så er vi alle. Oh, hjælp, Maddie. Det var mig. Oh, fuck! Det var mig! Oh, jeg ramte ham! Shit. Jeg skød igennem døren. Jeg skød igennem døren. Jeg sagde det da 5 sekunder siden. Idioter. I 5. Dav, dav. Hvor er det fedt. Ej! Nej, din idiot, mand! Hvor er du? Nej, jeg skød! Jeg skød ikke engang på dig! Ej. Det gjorde jeg ikke. Det mener jeg fandme. Jamen, vi hjælper dig jo. Jeg har selv kortet ned ved det bag. Åh, der. Åh, åh, åh. Hvordan kan man gå hurtigere? Nej! Hvordan kan man gå hurtigt? Hvad skal man? Shift. Hvad huset? Hvordan går man hurtigt? Bare skyd ind i huset. Shift. Den der vej. Vi er med. Jeg tør ikke kigge bagud. Jeg tør ikke kigge bagud. Jeg kan høre vejrtræk. Nej, vi har mistet en. Hvis I rammer ham, jeg han kan finde... Det her. Jeg døde på den måde, at find vi havde... Mig. Jeg kan ikke lide det. Vi havde samlet 7, så spawnede han jeg lige foran mig, så ramte jeg ham til døde. Jeg kan ikke løbe. Han er tæt på. Han er bag sig også. Jeg kan ikke løbe. Nej, det er tyk. Ej! Der kom lige lidt frem på min skærm. Han har røde øjne, jeg siger det bare. Han er pisseklam. Det bliver helt mørkt. Nej! Jeg prøver at løbe alene. Det skal nok gå. Nej, det tager selv ikke. Jeg skal ikke være værst, det gør jeg lov for, ikke skal. Jeg gør sådan alt det fede i går, det er. Oh god, oh god, han var lige to. Hvor? Oh, hvad er det for en lyd? Han er derovre. Hvor? Hvor han? Hvem er det, der lyser? Mig. Hvad er der? Var det en voldtag? Vi løber over mod din video. Hvor? Nej! Nu er du for mig! Er det der billede, der kommer frem? Oh my god, det kunne jeg ikke klare. Fucking kylling, der er smukt. Oh my god. Ja, du skal ikke snakke, Kassi. Åh, han er derovre! Jeg kan ikke løbe, jeg kan ikke løbe! Fuck, gutter. Fuck! Hjælp! Jeg kan ikke løbe! Fuck, det var uhyggeligt, det billede der! Ja! Jeg troede, jeg døde! jeg kender ikke spillet! Det gør jeg heller ikke! Det er første gang! Ej, gå nu! Gå fra mig! Det er til Christian, der skal tage! Ikke lige den der lyd! Tag den! Hvor er det svin? Tak, Stig. Optaget. Oppe, kom nu! Kom nu, kom! Jeg kan ikke klare ham op. Jeg er jo. Jeg skal ikke op. Jeg kan ikke komme op. Ej, jeg faldt ned. Jeg faldt ned. Jeg kan ikke komme op. Jeg kan ikke lide det. Nej, et sædl her. Jeg fik den. Oh, jeg kan altså ikke komme op. Jeg er på vej ned igen. Ned igen. Ned. Nej, han er tæt på. Fuck, jeg fik et chok af den, der stod. Bare vent til, at den æder en af dem. Kom, mine kyllinger. Så er der kylde ruller. Eller ej her. Der er en sædel herude, tror jeg, Christian. Jeg kan ikke løbe, vent. Gutter, I kan se de der høje træer, der står inde i midten af markerne. Inde ved en af dem, der er vist en sædel. Fuck, han spejer højt. Vi skal finde skoven. Hvor er skoven hen? Jeg kan ikke løbe, vent på mig, I løber, vent på mig. Jeg kan heller ikke løbe nu. Åh, han kommer op på skærmen. Åh, det var klamt. Hvor er det klamt, det her? Vent på mig. Ej, ja. Åh! Fuck, hvad er det? Hvad var det for lyd? Jeg kommer ind i skoven igen nu. Jeg kan høre blæsten. Åndedræt. Jeg kan ikke løbe, vent. Åh, han er overtøj. Han er lige der. Jeg kan ikke lide det her. Jeg slukker min lygte. Jeg kan ikke løbe. Jeg tror, man kan finde batterier. Christian kigger op i højre hjørne til sin lommelygte. Cut for session. Jeg kan ikke løbe. Nu kan jeg. Han var lige for mig. Det er ikke i orden, det der. Hvor er Christian han? Jeg er ældre 4, hvis der sker noget på hyggeligt. Det gjorde det altid godt, at jeg døde, så var du alene. Det gjorde det ikke. Så er det. Jeg gør det samme, hvis I alle sammen dør. Det er helt sikkert. Jeg kan ikke løbe.
tændt lidt. Jeg kan ikke løbe, jeg kan ikke løbe. Vent på mig. Så Sascha, du er en screamer, hva? Kirk. Er det Kirk? Ja. Hvor skal man hen? Jeg ved ikke, hvor skal man hen. Det er han ikke så glad for. Ja. Hvem går først? Han er der, han er der! Hvor? Ved siden af mig, han var lige ved siden af mig. Jeg får det helt varmt i kroppen. Jeg har det fucking varmt, men jeg sveder samtidig fryser, jeg kan ikke lide det her. Man barker, man barker. Hey, boy! Nej, jeg... Hvem slukker lys? Han er der! Jeg kan ikke komme ind til spæk! Må I hen, må I hen! Sascha løber rundt i ringen. Gud, den er vej, kom her. En eller anden med lygt, bare fucking løb i stedet hen. Jeg har lygt det her også. Kæft, jeg kan ikke løbe. Jeg vil ikke være bagerst. Jeg forstår ikke, hvorfor I flipper så meget ud. Vent. Vent på mig. Der var lige en, der bankede på min dør. Ej, stop. Nej, lad være. Prøv at tænke, hvis det var The Grudge, så har det været endnu mere klamt det her. Hold kæft. Jeg får jo, hun kravler bare og siger bo. Nej, du! Jeg du! Jeg du! Jeg sagde jeg alene. Jeg kan ikke løbe. You're dead. Wait your friends. Nej, det var helt sikkert.